Sådan der. Noget lige. Lad mig komme op her. Sådan der. Der er sådan en kasse der. Det er noget med, at den åbner nogle andre kasser længere hen. Og sådan bag os. Men jeg gider ikke til. Det var tæt på det. Jeg gider ikke til at gå efter det. Så det er ikke lige nu i hvert fald. Sådan der. Der var en fisk der også. Der er nødt til at vente. Hvad jeg snakker om? Det var tæt på det der. Sådan der. Og så er det vist en bonusrunde også. Yes. Så kan vi jo gå i gang med det også. Det er altid sådan god musik, synes jeg, der er sådan. Det er også, det giver også en godt præg til til spillet. Det er, det har hvad hedder det, godt soundtrack. Fuck. Fæler godt nok lige nu, synes jeg. Nå, ja. Vi skal videre. Så der er ikke så meget, vi kan gøre egentlig. Vi kommer til at misse nogle kasser, men det er jo sådan set det. Det er jo kun for skæg og løjer, vi gør det her. Så jeg har ikke nogen intens til at... Jeg har ikke nogen intens til at ligesom at gennemføre det til... Hold op. Jeg har ikke nogen intens til sådan ligesom at spille det fuldstændig sådan 100%-agtigt, og så prøve at få alle de der, fordi jeg tror, altså... Jeg synes selv, at det bliver kedeligt i længden, og det er ikke rigtig nødvendigt for at opnå slutningen på et spil. Altså, det er kun for at få det her ekstra sjov med sig. Så, ja, i første omgang, så vil jeg bare spillet igennem her, og så, hvis I synes, så kan jeg godt prøve at se, om jeg kan gennemføre de der forskellige. Men jeg tror bare, det bliver bare kedeligt i længden, fordi at... Det tager bare så lang tid, ikke også? Så det kræver meget tålmodighed og så kunne klare lige der. Nå, men nu skal vi tage i gang med anden boss, og han hedder Ripper Roo. Og han er sådan en mere eller mindre galning. En hund, tror jeg det er, som hopper rundt. Ja, som I kan se ham der. Og der er meget larm her, så jeg håber, I kan høre mig i hvert fald. Jeg har prøvet... se her. Jeg har oplevet i hvert fald, at der er meget larm på den her bane her. Så spørgsmålet er, om jeg kan... om det er det nok i hvert fald. Nå. Men pointen er med i hvert fald, at han hopper i et bestemt mønster, og så skal man altså hoppe på de her store TNT'er her, for ligesom at springe ham i luften. Og der fik jeg ham den første gang. Og han har tre liv, ligesom også ham den anden. Det var jo galt det der. Nu hopper han anden mønster. Sådan der. Jeg ved ikke om det... Jo. Yes, vi fik ham. Sådan der. Nice. Godt så. Så nu har vi... Wow. Nu skal vi se om... den der går... Det er for langsomt. Og... Se, den her. Den tror jeg, der går. Nej, det var den faktisk ikke. Nå, men ja. Han skal simpelthen stå ved siden af den her TNT her, når han, han springer op. Så det er sådan en plan. Ej, stadig for sent. Pokkers os. Hvad gør vi så? Så vender vi lige en tur. Sådan der. Nej, det er stadig for sent. Sådan der, nu fik han. Sådan der. Og så hopper han derhen, og så dør han. Og så går vi helt, woohoo, så går vi sådan helt, fuck yeah, style. Så, igen, meget, meget simpel, hvad hedder det, boss, og, men der kommer flere, som er meget, meget svære. Nu, som sagt, som jeg siger, nu kommer vi til et nyt terræn, og det hedder The Lost City, altså den forsvundne by, eller den tabte by. Og det er sådan et ruin-baseret bane. Den er lidt sjov i hvert fald. Hvor vi går rundt i de forskellige
hvad hedder det, hvor vi går rundt i det her, hvad hedder det, sump eller ruinmiljø. Og jeg kender godt det her, men nu samler man den her, og så skal man ligesom have den kassen med os over. Det er ikke nemt, nej. Og nu skal jeg til at hoppe udenom. Sådan der. Yes, vi klarede det. Godt. Lad os se, om vi kan komme videre her. Her opdager vi nemlig også, der kommer sådan nogle blokke her, som skubber. Og som kan skubbe os ud. Og det kan jo lige pludselig give store problemer, hvis at vi står i vejen. I vejen for den. Nå, ups, okay. Jeg troede, at jeg kunne spinde den. Det er vist noget med, at jeg kun kan... de her flagermuser her, de er godt nok noget af de værste. Der er to flagermuser. En i hver hjørne, mere eller mindre. Og så skal man stå til dem begge to. For at kunne fjerne dem. Og der var den der, der var det firebenet også der før. Det, jeg ved ikke helt. Det, man skal åbenbart hoppe på den, eller sådan noget stil. Sådan der. Så nu er den væk, og nu kommer der ikke flere flagermus. Der var en kasse også. Hvad gør den så, man? Det tror jeg allerede er oplevet før. Lige prøve at se. Ah! Der er noget der. Nej. Nej. Jeg vil lige prøve at tjekke sådan, altså banemæssigt, om der er noget, jeg har gået glip af. Altså, egentlig bare interesse, altså det, fordi den kast der kunne jo faktisk godt betyde noget. Nå, det kan godt være, det er senere hen i spillet. Så. Og jamen, lad os lige tage hurtigt sådan, kig på, hvad hedder det, personen Crash i hvert fald. Jeg kan godt lide det der med, at han går rundt i jeans og, eller shorts, og så har han kondisko på, og en rev til og med, ikke også? Og når han løber, så smiler han sådan, eller så går han sådan helt sådan, agtig. Han er meget sådan en skræmt person. Det er sådan, jeg altid har set ham i hvert fald. Han er sådan meget, nej, det er ikke så godt det her. Det er den der, jeg får. Okay, cool. Så nu har vi den også. Det var rimelig vigtigt også at få, kan man sige. Den her, det er altså... De der er svære at opnå. Men de er også sværere end den almindelige. Så det er derfor... det er derfor vigtigt at kunne få... nej! Ej! Fuck os, jeg vil gerne lige have haft det liv der. Hvordan kan jeg skaffe det? Nej! Piss os. Dammit. Nå. Så kan vi godt droppe det der. Det var der kassen var nemlig. Så kan vi godt droppe det der med at vi har stadig den der. Vi kan godt droppe med at få de der kasser så. Fuck os. Jeg troede lige jeg kunne komme forbi inden at det er blevet droppet. Nå. Lad os se. Nu må jeg prøve at se, om vi kan komme igennem alligevel så. Så... Nej, igen ikke, mand! Ej, jeg troede lige... Okay, så det vi gør, det er, at vi venter. Vi venter på, at de er fløjet væk. Ja... Så går vi her, og så venter vi på, at de er fløjet væk. Og så dræber vi den her. Come on. Sådan, nu skal vi se, om vi kan få det der liv der nu. Sådan der. Fantastisk. Og nu skal vi hurtigt over her. Øj! Hvorfor skal den lige lægge, når det er, at jeg skal hoppe? Det er jo ikke sjovt. Sådan der. Så nu har vi den anden, den der. Nej, du kan simpelthen ikke det der. Jeg tør ikke engang at gøre noget ved den. Fordi at jeg ved ikke helt... Jeg kan ikke huske, hvordan man gør noget med. Nu er nogen, der ringer til mig også. Nej, jeg har ikke lige tid nu. Nej. Den er træls, den der. Ham skal jeg bruge sådan noget. Yes, jeg fik den. Den er vigtigst, i hvert fald. Jeg behøver ikke livet der, i hvert fald. Det kan være så lige meget lige nu. Her vil jeg så også opleve, at... okay, der bliver godt nok ringe nu her. Okay. Vi stopper lige for et øjeblik.